I denne video om socialjur og retssikkerhed i Danmark, der skal det handle om økonomiske sanktioner og hvordan man i landets fire største kommuner udøver økonomiske sanktioner over for borgere på kontanthjælp. Og fælles for landets fire største kommuner er, at de alle ledes af Socialdemokrater og borgmester for Aarhus og Aalborg har topposter i KL, kommunernes landsforening. Det er sådan at kommunernes landsforening, ja, topposterne, de går sådan lidt på skift. De sidste par år har der været formanden for KL, har været borgmesteren for Aarhus, og borgmesteren, den socialdemokratiske borgmester fra Aalborg, han sidder også som formand for beskæftigelsesudvalget i kommunernes landsforening. Og jeg vil i denne video dokumentere, øh, hvordan det ser ud, når det er, at de her fire kommuner, altså København, Aarhus, Aalborg og Odense, de anvender økonomiske sanktioner over for borgere på kontanthjælp. Og du kan godt forberede dig på nogle ch chokerende tal, så er du advaret. Og tal og data, det er hentet fra hjemmesiden jobindsats.dk og er fremkommet på baggrund af tal fra kommunerne selv. Så der skulle altså være tilstrækkeligt beviser eller evidenser til jer, der er akademikere, for det, jeg gennemgår i videoen her. I forbindelse med en bacheloropgave om L53, populært kaldet reform af børsespension og fleksjob, fremsat af daværende socialdemokratiske beskæftigelsesminister, den nuværende statsminister, Mette Frederiksen, opdagede jeg, at de tal, som tv 2 løje bragte om antallet af sanktionerede borgere, var for lavt, selvom de var rigtig høje. Og de blev efterfølgende rettet, så jeg vil godt sige tak til tv 2 løje Der er borgere, der bliver sanktioneret økonomisk, selvom den kommunale forvaltning ved, at borgeren har fysiske, psykiske problemer, og nogle borgere begår der også frem selvmord det er der evidens-beviser for. Og reglerne for sanktioner, de brydes på samlebånd. Det handler altså her om, at de kommunale forvaltninger kan spare penge på at udøve økonomiske sanktioner af borgere på kontanthjælp, det vil sige borgere, der befinder sig på det nederste indkomstmæssige trin, der er i Danmark. Kvinden, der begik selvmord, hun hedder Ivalo, og det er dokumenteret på TV2 Løje, at øh, hun valgte altså at begå selvmord fordi Københavns Kommune valgte at sanktionere hende økonomisk så hun var ved at blive miste sin lejlighed og hun begik selvmord ude på akutpsykiatrisk afdeling ude på Amager det er der omtalt i i TV2 Løjes øh, på TV2 Løjes hjemmeside Københavns Kommune vidste, at kvinden her, hun døde med svære psykiske sygdomme og selvmordstanker, men valgte ikke desto mindre at sanktionere hende økonomisk og alligevel, så hun endte med at tage sit eget liv på en psykiatrisk afdeling. Den pårørende har via en advokat efterfølgende anlagt en, en sag imod Københavns Kommune, og jeg ved ikke, hvordan den sag er faldet ud i nu. Og her er de tal, som TV2 opdateret efter jeg henvendte mig til dem, hvor det dokumenteres, at 25,1% af borgerne i København på sociale ydelser blev sanktioneret i 2017. Ho, oh, det er et interessant år, fordi i 2017, hvad var det, der skete der? Jo, der var kommunalvalg i november 2017. Du skal som borger på kontanthjælp ikke regne med, af de massive økonomiske sanktioner, der udøver af landets kommuner imod borgerne for omtalt i public service medier som Danmarks Radio eller TV. 2. Hvis medarbejderne i Danmarks Radio eller TV2 fik tilbageholdt deres løn, lad os bare sige, at øh, en fjerdedel af de ansatte Danmarks Radio eller TV2 de fik tilbageholdt deres løn, ja, så skal der nok regne med, at de fik massiv medieomtale, og der vil rejse sig en efterfølgende shitstorm. Og det gælder også for både Danmarks Radio og TV2, at man helst ikke inviterer borgere på kontanthjælp indenfor. Her anvender man helst systemens satte eksperter og akademikere til at udtale sig på kontanthjælpsmodtagerens vejen. Men der er altså medier, der har dækket den her sag. Og det handler helt specifikt om TV2 Løje, Dagbladet Arbejderen og Information. Tak for jeres arbejde med at dække den her meget vigtige sag. Landets 98 kommuner må ikke uden videre sanktionere borgere på kontanthjælp. Der er en række regler og forhold, der skal være taget i anvendelse, før det måske. ske. 1. Borgeren skal høres, part høres. 2. Kommunen skal have udtømt alle muligheder for at komme i kontakt med borgeren. Et telefonopkald er ikke nok. Hej, det er Københavns Kommune. Det er Connie fra, A-kassen. Jeg ringer lige for at sige til dig, at vi har sanktioneret dig økonomisk. Det går ikke. 3. Kommunen skal tage hensyn til, om borgeren bliver udsættelsestruet af sin lejlighed. Altså det er ikke en kommunals forvaltningsopgave at sørge for, at borgere, der i forvejen har det svært, at de får det endnu dårligere, og de bliver hjemløse. Hmm. Omvendt Og så kan man måske sige, at der med nogle lovgivninger i Danmark skabes sociale problemer, i stedet for at der løses sociale problemer. Det kan man gøre sig sine tanker om. Punkt 3. Undskyld. Punkt 4. Kommunen skal tage hensyn til, at borgeren måske har fysisk eller psykisk funktionsnedsættelse. Ja, altså det går jo ikke, at man fra en kommunal forvaltning sender et brev til en borger, som man ved fra forvaltningen, at borgeren kan ikke læse. Borgeren har har problemer med at, at, at læse og skrive. Så er det ikke nok. Og øh, det er det hele taget. Ikke nok, at man øh, bare sender et brev via e-boks, og så regner med, at borgeren tjekker det. Nej, man skal have udtømt alle muligheder for at komme i kontakt med borgeren. Punkt 5. Den økonomiske sanktion skal have det formål at bringe borgeren tættere på arbejdsmarkedet. Ja, det allerede her lyder det jo fuldstændig pervers øh, og, og, og meget, meget mærkeligt. Det vil jo svare til, at jeg lavede et indhold i dit løn som, som et arbejdsgiver for at sikre mig, at du møder op på arbejde i morgen kan du forestille dig det? det vil nok rejse et dramaskrig. Og så punkt 6. Er der rimelig grund til, at borgeren udbliver for et indkaldt møde? Det kunne fx være et dødsfald, et nært dødsfald. Det kunne også være sygdom. Eller det kunne være, at borgeren var indlagt på en akut psykiatrisk afdeling og derfor ikke kunne møde op. Men Københavns Kommune kan finde på at sanktionere borgere alligevel. Og det er der også dokumentation for. Det gider jeg slet ikke at diskutere. Der er en vejledning om rådighed og sanktioner for personer, der ansøger om eller modtager selvforsørgelses- og hjemrejseydelse, overgangsydelse, uddannelseshjælp eller kontanthjælp som aktivitetsapparate. Den hedder vejledning nummer 9333 af 12. i 6. 2020, altså du frisk. Borger i Københavns kommune, altså borger på kontanthjælp. Ja, der skete det til kommunalvalget i 2017, der udmeldte både enhedslisten og alternativet, at de ville gå efter den vigtige post som borgmester for beskæftigelse i København. Og det var på baggrund af det, som man også omtaler som krigen om Lærkevej. Hvis du ønsker at undersøge bare lidt mere om den her sag, så prøv at gå ind og søge efter krigen om Lærkevej. Og Lærkevej, ja, det er et kommunalt situationstegn, jobcenter i Københavns nordvestkvarter. Men øh, der skete noget helt andet, fordi begge politiske partier, de røvrande borgerne efter kommunalvalget. De gik begge efter promesterposter, som der var bedre chancer for at få en bedre og mere positiv medieomtale på i medierne. Det blev derfor Venstre, der fik posten som beskæftigelses- og integrationspromister i København, Cecilia Lønning. Skovgaard. Og det er jo smart, at den forhåndværende socialdemokratisk borgmester, overborgmester i København, Frank Jensen, kunne uddelegere afstrafens af ledige borgere til deres største politiske modstander. Det er smart. Så, så, så er det ikke en selv, der ligesom står med det ansvar. Der er nogen, der mener, at vi simpelthen bør afskaffe de her magistratsstyrede kommuner, hvor der er borgmester for en lang række områder, sådan så at det politiske ansvar kan placeres mere direkte. Og så er der jo også kommunalvalg her næste år, 2021 til november. Så det kunne være, at de borgere, der er blevet sanktioneret økonomisk i København, de skulle overveje, om ikke det var smart at bringe emnet op til den kommunalpolitiske debat og til vælgermøderne. Nu vil jeg gå ud til de data, der ligger, og dokumentere, hvor parate man er i landets fire største kommuner, når det handler om økonomiske sanktioner af borgere på kontanthjælp som jeg har sagt tidligere, så er det fælles for de fire kommuner er, at 1. De er alle såkaldte magistratsstyrede kommuner. 2. De er alle styret af socialdemokrater, der har den øverste borgmesterpost. Jeg har her gået ud på hjemmesiden jobindsats.dk, der i øvrigt ikke overholder cookiebekendtgørelsen, det der mange offentlige hjemmesider og kommunale hjemmesider, der ikke gør. Og det fremgår med al tydelighed her, at i år 2017, prøv at følge musen her, hele vejen ud til højre, der var gennemsnittet for antal sanktioner per sanktioneret ledig på 25,1. Jeg gentager, 25,1 procent. Det var i 2017. Hov, oh, jeg talte lige før om, at der var kommet et kommunalvalg. Ja, så falder det lidt. 23,4 falde. 19,3. U. Uh, markant fald. 11,6. H. Oh. 19,3. Ja, og så røger jeg over i Odense kommune nu her. Ikke? Det højeste antal sanktionerede borgere, som Odense kommune har, det var i 2018. De havde 19,8. Og jeg kan se, at jeg har kommet til ikke at få Aarhus med her. Det betyder sådan set ikke så meget. Jeg håber, du kan se ideen med det her, jeg forsøger at dokumentere her. Jo, Aarhus kommer længere nede. Altså, hvis vi går ned og kigger på tallene for Aarhus, så ligger den højeste sanktioneringsgrad af borgere på 10,5 procent i 2019. Så der er altså et stigende antal borgere i Aarhus, der bliver sanktioneret økonomisk. Det kan svare sig for kommunerne. Og, og at lave økonomiske sanktioner af borgerne. Det er en besparelse, der går lige ned i kommunekassen. Uh, det er godt. Og i Aalborg Kommune, ja, der ser det ud til, at den højeste andel sanktionerede borgere, ja, det er også i 2019 på 11,5. Så der er altså en, hvad skal man sige, situationstegn, positiv udvikling i antallet af sanktionerede borgere på kontanthjælp, der bliver trukket deres kontanthjælp. Odense. Jeg har kigget på et datasæt her, der strækker sig fra 2015 til 2019. Du kan selv gå ind og kigge på tallene på jobinsats.dk, og jeg vil da også opfordre, at hvis du nu skulle være øh, public service øh, journalist, der har skyggen af interesse på det her emne, at så går du ind og kigger på den evidens, der ligger inde på jobinsats.dk, som netop er baseret på tal, der kommer fra landets kommuner selv og at hvis du er socialrådgiverstuderende eller akademiker, der skriver om det her område, jamen så går der ud og kigger på det øh, kæmpemæssige datagrundlag, øh, der ligger ude på jobindsats.dk. Altså her en dokumentation for, at man i år 2017 sanktionerede 25,1% af borgerne i Københavns Kommune så kan man gå ind og se, hvor mange gange det har ført til en ophørt ydelse, skærpet rådighedssanktioner, periodesanktion, uha, du er for en samtale, pa periodesanktion, udbygget for tilbud. Ja, tilbud. Når, når der har snakket om tilbud i forhold til beskæftigelseslovgivningen i Danmark, så er tilbud ikke at betragte som et egentligt tilbud. Et tilbud, ja det er noget, du ikke kan sige nej til. Der skal du tænke på et tilbud som det, der fremgår i Godfather, at man giver dem et tilbud, de ikke kan sige nej til. Man kunne øh, godt have en positiv forventning som borger i Danmark, i en retsstat, om at der var retspolitiske ordfører, der tog den her problematik op, og at der var øh, politikere i landets fire største magistratstyret af kommuner, der også tog den her problematik op. Det skal du ikke regne og forlade dig på som borger på kontanthjælp. Der er min klare opfordring til dig og ligesindet, at I selv skal sørge for at tage den her problematik op til det kommende kommunalvalg 2021, for der er kun et tidspunkt, at politikere i Danmark de åbner for deres lyttekanaler, og det er, når de skal genvælges. Jeg har med denne video dokumenteret, hvordan det ser ud med antallet af sanktionerede borgere på kontanthjælp i landets fire største kommuner. Grav selv videre i sagen. Der er masser af data og lege med dig ud. God fornøjelse med det.